10 kroner. 10 kroner. Mere skal der ikke til. 10 kroner mere i timen et andet sted, og din svende har sagt op. Bag mig et lille byggeprojekt, som er blevet forsinket. Det er faktisk gået i stå, fordi svenden har sagt op. De får 10 kroner mere i timen et andet sted. Vil du have et firma, hvor folk de bliver, eller vil du fortsætte med dine tinderhåndværkere? Dem, der swiper videre, så snart nogen vil give dem 10 kroner mere i timen. Hvis ikke, så har jeg løsningen. Hvis du drømmer om stabile, loyale medarbejdere, ja, så har jeg løsningen. Du får en skræddersyet plan for fastholdelsen i dit firma. Du får løbende ekspertbistand gennem hele forløbet, og du får alle værktøjerne til at holde på dine folk. Skab synlige resultater inden for 3 måneder. Med hold på din folk-pakken fra 10kroner.dk, der får du alle værktøjerne til at holde på dine folk, uden at skulle give dem 10 kroner mere i timen. Jeg er byggementor, og jeg har lanceret 10kroner.dk, og på 10kroner.dk, der kan du læse meget mere. Er du interesseret? Har jeg vakt din nysgerrighed? Du kan også ringe til mig på 50 75 4000, 50 75 4000, eller 10kroner.dk. 10kroner.dk. Fastholdelse for fagfolk.